Hoppe lidt mere med. Og vi får mine kaniner med. Isabella og Freja. Jeg må endelig gå i gang med at like alle mine film ude på YouTube. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Med at like alle mine film ude på YouTube.